aften. Hver har i god tid. Gerne allerede inden 15.30, fordi der har vi lidt information til publikum. De skal have jeres hjælp til åbningsceremonien, så der vil være lidt information om aftens åbningsprogram. Så var det 4 der opvarmning slut. Det er vi så i gang med. Jeg skal have været noget publikum op, så I er rigtig klar til, at vi skal i gang. Og det gør vi kl. 16.00 med tid på bølger og så videre. Så vi skal have jeres hjælp, så kommer i god tid og være med til, at vi får indlevet åbningsceremonien. Så kan vi have lidt taler og indmars af de enkelte lande. Igen taler for åbningsshowet. Så er der igen lidt underholdning til jer, inden vi skal have indmars fra official og i gang med aftens underprogrammer kl. 16.30. Så hver har god tid, gerne inden 15.30. Og igen, den sidste gang skal jeg lige erindre om, at Daniel Skåning han står op og rar på almindelig ret lang stand. Og det gør han umiddelbart efter de indledende hits. Det er ved gang 5 og 6, på nedre dæk. Og det er i starten med bane nummer 0, altså umiddelbart efter de indledende hits. That's 200 meters and leader in lane 9, Lander Hendricks from Belgium, with a time of 1 minute 49.92 seconds. Only man in under 150 at the halfway. And this is the last heat in the pool, heat 7, and you have to do under 3:45 to go to the top 8 in the ranking in this event. And the 10 fastest swimmers will be qualified for the final heat tonight. Garrido from Italy will be the fastest man in this last heat with a time of 3 minutes 42.34 seconds for Italia, and that's the fastest time in the heats of men's 400 free.